Sidder du som ung og drømmer om et liv med den ultimative frihed, hvor der strømmer med penge ind hver evig eneste måned, uden at du fysisk eller psykisk behøver at tænke på arbejde, så er det her min gameplan. Det bygger på et koncept, jeg har lært fra bogen The Millionaire Fastlane. Den første fase, vi har, det er at finde en måde at lave en kæmpe sum penge på. Lad os sige 20 millioner kroner. Forfatteren han forklarer så, at to make millions, you gotta impact millions. Fordi hvis du spotter et problem i verden og udvikler en løsning til det her problem, som har en positiv indflydelse på millioner af mennesker, jamen så er sandsynligheden for, at du kommer til at tjene millioner på det her rigtig stor. Men i min mening, så er det ikke millionproblemet, du skal ud og løse fra start. Men over tid skal du bygge den her problem solving skill. Så start med et specifikt lille problem, som du kan løse for venner og bekendte, og så bare skalere større og større derfra. Så fase 1, det er altså at udvikle din problem solving skill, indtil du rammer millionproblemet og tjener en kæmpe som penge. Se med i min næste TikTok for at lære fase 2 af gameplanen til et liv med den